Jeg vil simpelthen bare starte med en joke. Det er mest fordi, altså, jeg har nogle rimelig gode jokes. Og de folk, der kender mig, de ved, at den her joke, den er fucking sjov. Og det var fordi, jeg var på en bar på et tidspunkt, og så sad der sådan en gammel gut, han sad oppe i baren. Han var gavet, du ved, han var sådan en gammel veteran, han sad tit oppe i den der bar. Og hver gang jeg skulle op og bestille, så fortalte jeg jo ham en ny joke. Det kunne være sådan en joke, som det var en dansker og en englænder, så faldt danskeren i vandet. Så kom der en englænder forbi, så sagde han what, så sagde danskeren, jeg kunne fandme det what. Altså sådan en joke, sådan det der ikke. Så syvende op, en gang jeg kom derop og fortalte ham dårlige jokes, der kom han med den her, og den er fucking sjov. Det er en fyr, han stjæler en cykel ud for en kirkegård. Så bliver han så taget for, han bliver sgu taget for det og ender så i retten. Så sidder han så i retten, og så dommeren spørger ham, hvad fanden tænker du på at stjæle en cykel ud for en kirkegård? Så kigger han op på dommeren, så siger han, jamen for helvede mand, jeg troede sgu dig, han var død. Yes. Og det er sådan en gammel fyr, der fortæller mig den joke her, ikke? Så naturligvis så er jeg fuldstændig flad og grin, ikke? Så den har jeg sgu stjålet. Den er rigtig god. Jamen, så kender I mig lidt. Det er min humor. Hvad var det, vi skulle snakke om? Jamen altså, det er lidt sådan svært for mig ligesom at definere, men hvis det er, at vi, når du siger, at vi skal starte et sted, så bliver vi jo nødt til at starte ved hiphoppen. Selvfølgelig, det er jo helt klart der, hvor jeg ligesom har min udfoldelse fra. Det er ikke der, hvor jeg er i dag. Altså, jeg er langt fra hiphoppen. Jeg er nærmest overhovedet ikke i hiphoppen. Men tilbage i 2002 eller 3, der sidder jeg oppe ved min mormor, og min søster, hun bor deroppe, og hun smækker en plade på, som hedder, oh shit, som hedder Blackout, som Method Man og Redman har lavet. Og det var egentlig her, jeg begyndte sådan at finde ud af, hvad fanden var hiphop. Før det havde jeg hørt sådan noget som Craig David, det havde jeg hørt rigtig meget. Det tror jeg, det var det, jeg kom fra mit hjem, der min stedfar har hørt rigtig meget Bob Marley, altså Is This Love var nærmest sådan et nummer, der var med på til alle vores familiefester overhovedet, og det er sådan det nummer, jeg minder mig mest om min barndom. Det der Is This Love, og det betyder jo bare, at det kommer fra et kærligt hjem, ikke? Det er meget fedt. Min mor hørte George Michael, min far hørte Whitney Houston, Prince. Min søster hørte rigtig meget sådan noget som TLC, hun hørte også en masse techno, sådan noget som 666, Alarma, masse Mariah Carey. Så jeg har hørt opvokset med en masse fed musik. Men det var ligesom med Blackout-albumet, at det hele startede for mig. Og jeg begyndte at høre sådan noget som DMX og Nas og du ved, ud af den duer der. Men da jeg så ligesom fandt ud af, at nu skulle jeg være rapper, og jeg skulle lave noget musik, der var det slet ikke den form for hiphop, jeg lavede. Jeg kan huske helt tilbage i dagen, da jeg var rigtig ung, der kaldte jeg mig 2MA for Toma, ikke? Og der lavede jeg sådan noget, når du ser mig, flasher jeg bling, og du ved, sådan noget mærkeligt shit. Det gør jeg jo ikke som 12-årig. Det gør jeg ikke engang nu. Men det var dengang, at jeg hørte Blackstar-albumet med Mos Def og Talib Kweli. Da jeg ligesom fik fat i det, og ligesom sad med det i ørerne, der fandt jeg ligesom ud af, okay, det er her, vi er. Der er især et nummer fra den plade, der hedder Respiration, som er med en anden rapper, som jeg senere hen også er rigtig sådan inspireret af, som har gjort meget for meget. Han hedder Common. Og de tre, de lavede ligesom et nummer sammen, der hedder Respiration. Og det var ligesom der, jeg tænkte, okay, what? Det er sygt, kan man godt lave det her? Det her, må man godt snakke sådan her? Jeg kommer jo fra det der aggressive hiphop, ikke du ved? Som stadig var følelsesmæssigt. DMX er jo virkelig følelsesmæssigt, ikke? Men det var der, han tog ligesom fat om mig, og jeg kan huske, at når jeg skulle hjem til Jakob han boede ude i Kærby, jeg boede i en anden del af centrum Aalborg, så plejede jeg altid at tage et busstopsted længere, end hvor han egentlig boede, fordi så kunne jeg gå en kilometer eller 500 meter, eller hvor langt der nu var tilbage, fordi dengang der havde man jo, der var jo ikke Spotify eller YouTube, eller dengang ikke, der havde du enten den der Discman med CD's, eller så havde du den der Creative MP3-afspiller, sådan en USB, du lige stak ind i computeren, og så kunne der være sådan 13 nummer der på, ikke? Så for at jeg kunne høre hele pladen færdig, fordi vi har altid hørt plader. Det er bare sådan, det er sådan, vi har gjort nu om dagen, når jeg er sammen med min lillebror, så er han jo meget sådan, vi spiller lige et nummer. Så sådan, hvad fanden, vi skal lige høre hele pladen, du ved ikke? Ikke fuck med cypheren. Og så den der lille lorte MP3-spiller, den kunne jo ikke have en hel plade. Dengang der havde de jo sådan 22 numre på en plade, det var fuldstændig sindssygt. Og det kan man jo ikke have på den der Creative MP3-spiller.
Men så kunne jeg få lov at høre i hvert fald halvdelen af pladen på vej derover, og så kunne jeg ligesom putte resten af pladen på vej tilbage. Ikke? Så det var sådan en ting, jeg gjorde. Og ja, især kommeren, ikke? Fuck. Der er også et andet nummer, som... Nå, men efter det nummer her, der begynder jeg jo at dyrke kommeren sådan rigtig meget. Og han laver sådan et nummer, der hedder Retrospective for Life, hedder det, som er fra hans tredje plade. Hvor han ligesom synger til hans aborterede søn, ikke? Han har fået en abort, ikke? Og han synger ligesom til ham. Og det, der er den der følelsesmæssige aspekt. Jeg er jo sådan en sensitiv fyr. Jeg kan jo godt lide at snakke om følelser. Jeg gør det også åbent. Jeg kan også godt finde ud af at græde. Det er ikke noget problem med. Jeg er sgu ikke en hård type. Jo, det kan jeg være. Træder mig over tæerne. Men ellers ikke, så er jeg klar på at have det sjovt, fortælle nogle gode jokes og hygge mig lidt, ikke? Så det er klart, at den sensitive musik har altid været en stor del af mit liv. Så det har altid været de der backpack-rapper, jeg har været meget inspireret af. Altså, især Mos Def, Yasin Bey og Common har været stor indflydelse på mig. Må man ryge herinde? Må du svære ikke. Må du ikke engang sko på herinde. Må man ikke det? Men du kan også holde skoene på. Jeg kan da fortælle en joke mere, mens vi venter. Skal I ikke høre den her? Den er fucking sjov. Det var en ny en, jeg fik fra en dude her den anden dag. Hvad fanden var det nu, han sagde? Hvorfor er det nonner, de kigger? Hvorfor er det nonner, de er så opmærksomme og kigger ud? Hvordan fanden er det nu? Hvorfor er det nonner er så betaget af tordenvejr? Det er fordi, det er det eneste knald, de får. Oh, kæft, det er dårligt. Det er ikke engang god, når jeg tænker over det. Det kunne det også. Ja, men på det her tidspunkt, der er vi vel sådan en 16-17 år, ikke? Og vi sådan har været i hiphoppen et godt stykke tid. De første par år, det var meget det der aggressive. DMX, Method Man, Redman, Wu-Tang, du ved ting og sager, ikke? Og så kommer vi ligesom over til alle de her backpack-rappers her. Og der er også en gruppe i den her genre, som hedder The Far Side. Og de udgiver i 95 en plade, der hedder Lab Cap in California. Og på den plade, der brillerer de, synes jeg, der er mange, der synes, deres første plade er meget fed. Jeg synes, deres anden plade er ligesom der, hvor de ligesom finder deres lyd. Der er Jay Diller også produceret en masse ting på. Og i den her gruppe, der er der en fyr, der hedder Slim Kid Trey. Og ham her Slim Kid Trey, det han gør, det er, at han ligesom blander rap og sang på en måde, som jeg ikke rigtig har hørt det før. Mos Def, han gør det på et tidspunkt. Men det er sådan... Ikke på samme måde som Slim Kid Trey, han gør det. Han synger nærmest meget mere. Lidt ligesom vi kender det fra Drake i dag, ligesom det Drake han kom frem. Han sang meget mere dit og datten. Jeg vil sige, at en af pionerne for mig i dag er i hvert fald ham her, Slim Kid Trey. De lavede et nummer, der hedder Esmeralda Butterfly, som egentlig bare handler om cannabis, men er som et rigtig fedt nummer, hvor han synger meget, og du ved, at jeg blev meget betaget af den melodiske måde at gøre det på. Og det fik mig ligesom... til at føle noget, og det er jo det igen, det skal, man skal jo kunne føle noget, når man hører musik. Og udviklingen foregår jo bare, på det tidspunkt, der er det jo fedt, fordi man, jeg kan huske, det var dengang blogs var begyndt at komme frem. Og der var mange sådan hiphop-blogs rundt omkring, der ligesom anbefalede, hvis du kan lide den her form for hiphop, så kan du også lide den her form for hiphop. Det er jo før, at der er noget, der hed Spotify, noget, der hed Discover, ikke? Så for at jeg kunne skrabe min viden frem, jeg kan huske helt tilbage i dagen, når jeg ligesom skulle læse om artisterne og så videre og så videre, så gjorde jeg det på det der Windows Media Player, der lå på computerne. Der, når der spillede et nummer, så havde det sådan en lille biografi indenunder, hvor man kunne sidde og læse om den, du ved. For det var før Wikipedia, det var før alle de ting. Så det slugte jeg jo bare til mig. Og jeg skulle bare have ny viden og nyt hiphop hele tiden. Og på et tidspunkt, der bliver jeg anbefalet en plade som Stankonia, nej, Aquemini. Med Outkast, som igen bliver en kæmpe katalysator for den musiker, som jeg er i dag. Og det er også Outkast, fordi en af de ting, der imponerer mig meget ved dem, det er fra album til album, der har de ligesom udviklet deres liv. De har ligesom ikke stået stille på noget tidspunkt. Den første plade, der er de Pimps, den anden plade, der er de sådan nogle weirdo aliens, den tredje plade har de ligesom fundet sig selv, og deres fjerde plade, Stankonia, der bliver de kæmpe store, ikke? Altså det, den der udvikling, den tager jeg til mig rigtig meget, både mig og Jacob, ikke? Fordi min musikalske udvikling er jo lige så vel hans, kan man sige. Så Outkast især har været en kæmpe del af at sådan sige, jamen hallo, hvorfor skal vi lave den samme plade to gange? Altså,
Jeg har en, min egen teori hedder, at de mennesker, der laver den samme plade to gange, de går måske ikke igennem en særlig stor personlig udvikling. Man kan jo sige til sig selv, at som lytter, jeg har da også nogle favoritplader med de artister, som jeg har, men jeg forstår også godt deres udvikling. Altså, det fede ved det er jo så bare, at hvis ikke jeg kan lide deres nye plade, så kan jeg jo bare gå tilbage og lytte til deres gamle plade. Det er jo fint nok, det er jo hvad det er. Man skal jo kunne udvikle sig, både som menneske og musiker. Og det er Outkast en kæmpestor, hvad skal man sige, del af. På et tidspunkt i mit voksenliv, nok omkring sådan 22-23 alderen, der har jeg ligesom dyrket og elsket og levet hiphop i sådan 10 år eller sådan noget, ikke? Og jeg bliver med af den, kan jeg mærke. Jeg er ikke så meget med på det nye, og jeg har svært ved at finde nye plader, som inspirerer mig, og som ligesom tænder mig på samme måde, som alle de andre ting har gjort, så jeg søger til nogle andre genrer. Og på det her tidspunkt, da vi sådan går i gang med at lave kvinde, for eksempel, der bliver vi jo fuldstændig inspireret af en anden genre, som er soul, R&B, funk. Nogle ting, som vi allerede i forvejen godt vidste, men som vi bare begynder at dyrke meget mere på det her tidspunkt. Marvin Gaye især begynder vi at dyrke. Han har lavet en plade, der hedder Hear My Dear, som egentlig bare er en plade om et forlist forhold til hans ekskone. Der er mange musikere, der har lavet den plade. Bill Withers har også lavet den, den hedder Adjustments. Du ved, det er den samme, det var vores, det var den plade, vi ville lave der, ikke? Men en af de helt store, der inspirerer os på det tidspunkt, det bliver Sade. Fordi alle hendes plader er jo sådan monotone i sig selv, ikke? De rykker sig ikke så meget. Man ved ligesom, hvor man har hende. Det er ikke ligesom, at der kommer sådan en kæmpe udspring. Nu skal vi fest med det hele. Det hele er meget en langt. Også en ting, som inspirerer os rigtig meget til, til at lave kvinde. Men også sådan en dude som Philip Bailey, han har lavet et nummer som Children of the Ghetto, har vi dyrket sindssygt meget. Altså, vi har bare dyrket alt det musik, som selvfølgelig har rørt noget i os, men især det, som har følelserne med i sig, og der, hvor man ligesom snakker om følelserne, og det er følelserne, der er i spil. Det er jo det, der ligesom, hvad skal man sige, definerer mit musik, det er, at jeg snakker rigtig meget om følelser. I starten var det jo meget politik og cannabis osv. osv., men der var også en ung fyr, der måske ikke sådan lige helt vidste, hvem jeg var. Men det ved jeg jo nu, og jeg er en fyr, der godt kan lide at snakke om følelser. Og ligesom, jeg er meget imod konfliktskyhed, for eksempel. Jeg kan ikke fordrage folk, der er for konfliktsky, fordi det spilder min tid, og det spilder deres egen tid. Lad os bare snakke om tingene, du ved, ikke? Fordi hvis vi ikke snakker om tingene, så kommer vi ikke nogen vej, du ved. Det er også meget nemmere at snakke, det er jo derfor, vi har fået gaven at tale sammen. Så jeg er missionær inden for at begynde at snakke om tingene. Så hvis jeg kan lave noget musik, hvor jeg siger, sådan her føler jeg, det er sådan her, jeg har det. Også selvom jeg har en dårlig dag, og hvis jeg har en god dag, så du ved, bare erkende og indrømme, at jeg kan sgu også have det skidt, og jeg har mine ting, så kan det være, at jeg kan inspirere nogle andre til at sige, men det har jeg også. Så lad os bare snakke om det. Jamen, sjovt nok, så har det jo altid været i de sådan, værste tidspunkter af mit liv, at jeg sådan, skriver bedst. De to seneste plader har jeg jo skrevet på baggrund af nogle udfordringer, der er kommet til mig i mit liv. Altså, jeg er meget tidligt stoppet med at kalde det problemer, fordi det er bare en udfordring. Vi skal bare over det, og vi skal nok komme over det. Men kvindepladen, som alle ved, er jo bare et brud, og det var jo det, jeg havde lyst til at skrive om der. Vi ligesom sagde, hallo, lad os prøve at skrive nogle kærlighedssange. Nu vi skrev den første EP, vi lavede, var jo meget, hey, det var en sådan en, lad os snakke lidt om cannabis. Anden plade var sådan, lad os snakke lidt om politikken. Og tredje plade var sådan, hey, lad os snakke lidt til kvinderne og om kærligheden. Det er som sagt altid et eller andet koncept, vi arbejder ud fra. Det er svært for mig at sige, hvad jeg lige præcis tager, og hvor jeg er henne. Altså, nogle sange skriver jeg, og hvad skal man sige, nogle gange jeg skriver ikke som sådan, når jeg ikke er i studiet. Altså, jeg kan ikke gå hjem, jeg kan ikke sidde derhjemme og så sender Jacob mig et beat, eller en eller anden sender mig et beat, og så skal jeg skrive en sang, og så skal jeg gå ned i studiet og fremføre den. Fordi så har den ikke den samme autenticitet, synes jeg. Altså, den er sådan, jeg skriver meget på spottet. Hvis jeg for eksempel, da jeg skulle lave Grå, for eksempel, der gik jeg meget rundt sådan og visualiserede mig et helt album. Altså, jeg forestiller mig for eksempel titlerne. Hvad skal pladen handle om? Grå handler jo om en verden, som er grå, men der er lys for enden. Og det er også sådan, jeg har bygget pladen op, at vi starter med at spørge os selv, hvornår vi egentlig blevet alt det, vi sagde, vi ikke ville blive, til at vi til sidst siger, jamen, alle her er lykkelige. Altså, du ved ikke, det er sådan hele vejen igennem. Og så prøver jeg ligesom at forestille mig sange, jeg kan bygge op omkring, og så skriver jeg min sang ud fra det.
Og det er jo ikke bare en titel, jeg tager. Det er jo en følelse, jeg har inde i mig selv. Jeg putter på en titel. Tiden venter på ingen mand. Der handler om, at jeg føler lidt, at jeg er gået i stå. Nu har jeg arbejdet med musikken i mange år. Jeg har ligesom opnået det. Jeg drømmer også om en uddannelse. Jeg drømmer også om et hus. Men hvem er det, der ligesom skal komme i gang? Det er mig, fordi tiden venter på ingen mand. Det er jo for eksempel en af grundene til, at jeg skrev den sang, ikke? Så hvis jeg skal forklare lidt om, hvordan jeg arbejder, så tror jeg bare, det handler om, at jeg prøver at visualisere mig slutproduktet. Og så tager jeg bare brødstykker sådan undervejs, siger, hvad for en sang mangler jeg, for at det hele det ligesom passer sammen. Og det tror jeg egentlig er en meget fed, det er i hvert fald en måde, der virker for mig. Jeg har det fedt med at arbejde på den måde. For så kommer man bredt omkring. Man kan jo skrive, det er jo det, der er så fedt ved kvinde, jeg har jo skrevet 10 kærlighedssange. Men jeg har skrevet 10 kærlighed, sange om kærlighed, men ikke om den samme kærlighed. Det er ulykkelig kærlighed, god kærlighed, forelskelse, en tur på stripklubben, du ved, ting og sager. Primært så handler det bare om at sætte sig ned, skrive teksten, mens man er der, og så fremføre den, som du føler det lige nu. Fordi hvis du tager noget med hjemmefra, så føler jeg ikke, at det bliver lige så godt. Jeg kan ikke sådan sidde og gå i detaljen og flueknippe det, eller det skal bare være lige nu her. Altså lige på det tidspunkt, da vi begyndte sådan at starte op i Aalborg, der var der jo lige sådan en tørlagt periode. Vi havde jo haft nogle rimelig store nogle op fra Aalborg, især hvis man kigger tilbage i 2004-5 dengang, at der var sådan rigtig store navne som Johnson, Uso, som stadig er store, men vi havde jo også Nieren hjemme fra os osv. osv. Men da vi begyndte sådan senere i 2008-9, der var Aalborg måske ikke lige så vel repræsenteret som dengang. Men vi var jo inspireret af meget andet musik, sådan, som vi synes de omkringliggende var. Altså, vi var jo stadig meget dybt i det der samplebaserede hiphop. Det skulle være meget jazzet og stille og roligt. Vi startede op i Jakobs hus i Dalvillaby med ligesom at sidde og lave musik. Eller jeg startede jo egentlig for lang tid siden op i en klub, der hed Fristedet. Som er en rigtig, hvis ikke Danmarks bedste ungdomshjem. Og de havde et lydstudie til 200.000. Altså sådan en virkelig flot lydstudie, hvor der manglede ikke noget kæmpestor mix og vokalboks. Du ved, det hele kørte, ikke? Og de hyrede jo en lokal fyr, der hed Hefti, ikke? Johnny Hefti, som ligesom hjalp os med ligesom at komme i gang med at skrive sange osv. Men hele den historie, den har jeg snakket om en milliard gange. Den er ikke så relevant længere. Hvis vi tager den lidt et par år frem, ligesom vi er ligesom i gang. Vi er i gang med at lave vores og ligesom udbrede vores koncept. Der sidder vi, jeg tror vi er i Åbybro på et tidspunkt, og vi skal ligesom starte med at lave sådan en blog. På det tidspunkt er blogs jo sejt, synes jeg. Altså det er steder, hvor man ligesom kan få smag i andre folks meninger osv. osv. Jeg tror ikke folk gjorde det for sådan at blive set. Det var bare for, hey, se her, der er en fed plade, lad os lige høre den sammen, du ved. Og vi vil også lave en, fordi vi synes, at vi havde en, hvad skal man sige, vores egen selvstændige lyd, som vi ligesom tilhørte, som vi følte, at vi kunne byde ind med. Så vi vil lave en blog, og den blog, den kaldte vi HvadEvigt, som kommer fra en Redman-sang, Method Man-sang, der hedder Whatever Man. Og så lavede vi ligesom den, og den blog kom til at handle om alt muligt ting. Skateboarding, fotografi, videofilm, cannabis, svampe. Men han havde ligesom alle mulige mennesker, som havde deres foretagende. Så havde jeg en kammerat, der gik rigtig meget op i at gro svampe og spise svampe. Jamen, skriv sgu da inden ikke om det. Så havde jeg nogle... Aalborg har en mega fed, og har stadig en rigtig fed skateboardkultur. Så havde vi nogle skatere, der skatede og repræsenterede. Så havde vi nogle fotografer og nogle videofolk. Og så havde vi nogle musikere også. Så det var sådan et kæmpe stort kollektiv af mennesker, før det egentlig blev en hip-hop-gruppe, som hed HvadEvigt. Og det fede ved HvadEvigt for mig er jo, at hver især har alle folk deres egen unikke stil. Hvis du kigger på sådan en som Mads Bolut, han udgav altså Skandaløs tilbage i 2012, og det er altså lige omkring A$AP Rockys tid, ikke? Og det var meget trappet, og lyden var sunket ned i Down South Tempo Style, ikke? For mig er det en klassisk plade, som jeg synes jo i mit hoved er Danmarks mest undervurderede album. Og han har sin egen stil. I dag der laver han G-Funk, og du ved, jeg ved ikke, hvem fanden der laver G-Funk herhjemme, lige nu i hvert fald, men det gør han. Hvis vi kigger på Intensive MC, så er han jo meget nede i boom bap hiphoppen og har helt sin egen unikke lyd og sit skarpe flow og sine rigtig gode tekster, ikke? Som ligger langt fra min og Boluts lyd.
Så har vi sådan en som Brian, Lord Siva, som har sin melankolske lyd igen. Den der melankoli, ikke? Som der driver sig rundt i alle vores lyde. Og så er der mit, som jeg ikke rigtig kan sætte i en kasse, men som generelt bare er meget følelsesmæssigt involveret i det. Altså, det er bare det, at vi alle sammen hver især ligesom har vores egen unikke lyd, og så sammen bliver vi til én ting. Og vi har haft det sjovt, vi har været meget rundt. Det er en fed ting. Ja.